og velkommen til en ny video, hvor vi skal prøve at lære nogle gode mål. Så nu skal jeg prøve at ramme op i hjørnet og lære et okay godt mål. Så nu har min nabo valgt at join mig, så nu får jeg min nabo til at lægge den over for mig. Og så skal jeg bare prøve at score. Jeg prøver at lægge bolden op til mig selv og score på flugter. Det er lidt svært, fordi at min nabo William der, han er ikke helt præcis til det. Og det er så stop. Ja, nu skal jeg bare prøve at score godt mål. Nu skal jeg prøve at lægge op til mig selv og prøve at score på flugter. Og før der prøvede vi at få William til at lægge den over til mig, men det gik helt så godt, fordi han er ikke helt præcis til det. Så nu prøver vi at se, hvis han er bedre som målmand. Og tak for at I så med den her video. Husk at subscribe til mig. Og mange tak til min søster Nana. Og til min filmmand. Og min ven William, som der lige kommer her. Selvom der lige var med her til sidst til at lægge den over at være målmand. Så ja. Okay, så nu skal jeg prøve at lægge den op til mig selv. Vi prøver med en nabo. Men det gik ikke helt så godt, fordi han er ikke så præcis. Så nu prøver vi at have ham som